Hej og velkommen tilbage. Det er fedt endelig at være tilbage. Det er ved at være længe siden. Jeg har selvfølgelig optaget en masse i 2023, og jeg havde lidt lydproblemer, som I lige kan få lov til at se her. Ja, mindre fedt, og jeg var ret sur over det. Måske jeg skulle have tjekket det, inden at jeg havde filmet hele de første 2 uger af bukkejagten, før jeg fandt ud af det. Men følg med og se, hvad der er sket for mig i 2023 af bukkejagten. Ja, jeg skal lige huske at sige, at det er min far, der sidder i det tårn, som er tættest på det område, hvor vi har spottet en stor buk. Jeg håber lidt, at det var ham, der kunne have skudt den, eller min fætter, i og med, at jeg var heldig i 2022. Så det ligesom var nogle andres tur det her år til at være heldig. Så jeg holdt mig væk fra det område og så, om der ikke var nogen andre bukke, som også var fine. Så derfor var der ikke rigtig nogen clips her til at starte med den store buk, i og med at jeg har holdt mig væk. Men I skal nok få mere at se til den store buk.
Jeg håber altså virkelig, at I kunne fornemme, hvor fed en oplevelse det her det var. Det irriterer mig vildt meget, at der ikke er lyd på det her klip, fordi man kan virkelig høre, hvordan at deres gevir de ramler sammen, når de kæmper. Og det giver bare en helt anden ting til den her oplevelse. Men I må nøjes med den dramatiske musik, og så håber jeg, at I fik det hele ud af det, som man ligesom kunne fornemme. Det var ved at være mørkt, så kameraet det havde lidt svært ved at opfange det. Det var en fuldstændig vanvittig oplevelse, og det er måske en af de største oplevelser, jeg har haft med bukkejagten. Og noget, som jeg formentlig altid vil se tilbage på som et godt minde. Men her, der finder jeg altså også ud af, at der er en endnu større buk, og det er ham, jeg går efter. Den anden har min far sådan lidt dipset, som jeg egentlig også gerne vil have, at han skulle skyde, eller min fætter. Så jeg går efter den helt store, og han er altså så stor, så ham kan jeg altså ikke lade gå, hvis han kommer på skudhold. Ja, det er den 26. maj, og der er cirka 20 minutter til lukketid, og min fætter har lige skudt, og jeg tror, at det er en rigtig fin buk. Jeg glæder mig til at se den, så lad os komme ned til ham. Ja, den ser sgu okay ud, hva'? Ja, det er ham med knækket spross. Nå. Ja, lidt bag til. Den er helt færdig. Nøj. Nøj. Hvad siger du til den? Det går vi største buk, det der. Nøj, den er kæmpe. Jeg skulle sgu gerne have skudt den lidt langt foran der. Ja, det er perfekt. Det er sgu meget godt. Men det var da godt nok mere skråt, end man har regnet med. Ja. Fuck. Ja, det er sgu helt fint, det der. Shit, mand. Prøv lige at se, hvor meget han har gået i rapsen. Prøv se, hvor gul han er oppe ved ørerne. Nøj, han er kæmpe, mand. Ja, altså kæmpe stort tillykke til min fætter med den flotte buk. Det var sindssygt fortjent. I forhold til resten af bukkejagten og hvad der er sket med den store buk, så kan jeg fortælle, at jeg intensiverede jagten ekstremt meget, og det var ikke lige hver gang, jeg fik kameraet med. Jeg sad langt ude på en mark, og
det er et monstrum, sådan rigtigt at slæbe med det her kamera. Og det blev jeg lidt træt af til sidst. Jeg sad næsten ude morgen og aften, og bukken han snød mig, og han snød mig, og han snød mig, og han snød mig en gang til. Men en aften fik jeg chancen for at skyde ham, selvom han snød mig. Og han stod ude på 85 meter måske, 1 minut i lugtid, og jeg havde riflen op, men jeg kunne kun se halsen, og jeg følte altså ikke lige for at tage skuddet. Jeg havde lige løbet en lang tur for at komme hen til ham faktisk, så jeg håbede, der kom en bedre chance, men det gjorde der ikke, og nogle gange skal man tage de chancer, man får, men jeg fortryder ikke, at jeg ikke skød. Det kunne være endt galt, hvis man skyder på noget, man ikke har øvet på. Som i det her tilfælde var en hals, der var fri, og ikke hele bladet. Så sådan er bukkejagt også, og det er det, der gør det spændende. Så hvem ved, måske er han stadig derude. Vi har ikke set ham siden, desværre. Men det kan være, at han dukker op lige pludselig. Vi havde heller ikke set ham sidste år før bukkejagten. Det var først, da han skulle fight med den anden store. Så det kan være, at han dukker op, og så får jeg en chance igen i år. Så hvem ved. Men her til sidst, der kommer der lige nogle clips af nogle andre oplevelser, jeg havde i løbet af bukkejagten 2023. Med kronvildt og ræve og den anden buk, som I allerede har set. Som jeg havde chancen for at skyde mere end et par gange. Så følg med og se de sidste oplevelser af, hvad jeg oplevede i 2023.
Tusind tak, fordi I stadig ser med. Det er fedt, og husk ikke at glemme at like videoen. Og hvis I kan lide, hvad I ser på kanalen, så må I meget gerne abonnere. Og ellers er der ikke så meget andet at sige end knæk og bræk.